Hej. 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 Hvad skal vi i dag? Vi skal ud og sejle en bedre tur. Skal til Azorerne. Ja, vi skal afsted mod Azorerne. Sejle 1800 mil, cirka. Plus minus, alt afhængig af vejret. Det tror jeg, det er det, vi skal. Sejler vi. Woo! Farvel Bermuda. Nu skal vi sejle i mange dage. Det bliver Hvor mange dage? forhåbentlig 16 dage. Forhåbentlig lidt hurtigere, måske lidt langsommere. Ja. Så er vi så kommet afsted. Og det er det, der sker. Der er mega meget vind. Hvad laver du, Louise? Jeg laver en sovemaske, så når vi skal sove om dagen. Det bliver så fint. Der ligger to kæmpe, ret store tusind lige herude, og halvanden time. Så smed jeg lige to kroge i, for jeg tænkte, dem kunne jeg da bare lige fange. Dem kunne jeg så ikke fange, men i stedet for kunne jeg fange de her to. Ikke helt en kæmpe tun, som jeg havde håbet på, men altså, den her, den er fint nok til at få noget mad ud af den. Hvad laver du, Asbjørn? Jeg laver hjemmefanget fisk. Vi fangede fisk i går, men vi havde mad i går, så vi smed det i fryseren, og nu laver vi med det. Vi ved ikke helt, hvad det er for en fisk, men det ser super lækkert ud. Kan du lige give en status? Hvor langt er vi? Vi er cirka 3 døgn væk fra Bermuda, og vi har i dag haft rigtig meget vind. Det har været dejligt. Så vi kan sejle hele dagen med vind og med sejl uden motor. Det er vi glade for. Så går det bare godt. Og Fido, han er stadigvæk vores hustun. Så får vi rigtig lækker aftensmad. Hjemmefanget fisk. Så er det bare dejligt. Lige ud og skyde. Hvor lang tid er vi tilbage?
Vi har forhåbentlig kun 16-15 dage tilbage. Så det håber vi på. Men you never know. Forhåbentlig 15 dage, så ses vi på Azorerne. Godmorgen. Er så godt? Ja. Er det godt stadigvæk? Ja. Så er der bare aftensmad. Bøf på dåse. Jeg glæder mig helt vildt til at prøve dem her. Jeg har høje forventninger. Det er for Tutti. Det er rigtig, rigtig godt. Det er Tutti, kan det ikke dansk? Er det dansk? Vi siger det dansk. Vi får hjemmelavet dansk mad i dag. Det bliver nu ikke ud. Hvis jeg så kommer ud af den fucking dåse. Ja. Prøv lige at se. Når man så skal selv skære dem, så. Delicious. Ja, den er der. Altså Louise, hvad er status? Jeg laver mad. Det var så sjovt. Og det er lidt anstrengende, det i hvert fald. Så man kan kun lave mad fikseret nede på. Prøv at lægge mærke til viskestykkerne deroppe. Så skal man sådan man se det. Hvor lang tid har vi igen? 2 nætter. Måske 3. 2. 2. Og vi hygger os helt vildt godt. Vi hygger os helt vildt med Nick og Jay. Det er bare fedt. Det er det.
Ja, det er sådan en portugisisk overlogsmand, der blev skyldt ombord. Fuck det lort. Sådan. Lækkert. Når solen den skinner udenfor, så er der nogen, der har andre favoritter. Det er inde i hulen! Hej. I dag er det tirsdag den 28. Og det betyder, at i morgen aften, så er vi i Årtal. Ja, lige sådan forhåbentlig før midnat er vi fremme. Det er det sidste aften. Sidste nat. Sidste hele lange nat. Ja. De sidste 3-4 dage har været rigtig hårde. Der har været ret meget vind, og der har bare været tryk på. Men vi til gengæld også sejlet rigtig stærkt. I forrige døgn slog vi rekord med 156 sømil på et døgn. Så hurtigt har færre aldrig sejlet før. Så det er fedt. Det betyder, at vi er fremme på forhåbentlig lige under 15 dage. Så nu drikker vi lige vores aftente. Så starter nattevagterne. Og i dag gør vi det sådan, at vi deler det op i 4 timer sove, 4 timer oppe og styre. Så jeg starter med at have vagten her fra 8 til midnat. Og så sover Louise, og så bytter vi. Så kører vi sammen frem til i morgen. Det plejer at fungere meget godt. Og sidste gang på den her tur. På den her tur. Ja! Yeah. Som I nok kan fornemme, så er vi ved at være nogle trætte nogen. Ja. Okay. Det bliver dejligt. Næste gang I hører fra os, så er vi på Azorerne. Ja, hej. Hej. Vi går til land! Kan du prøve at